Og her står jeg så med en spiller fra Trørød Skole med en guldmedalje om halsen. Og hvad hedder du? Magnus. Og hvad mere? Magnus Vandange. Magnus, I vinder i dag. Fortæl mig lidt om, hvor den kamp var så sjov at vinde. Jamen det var det, fordi vi var i kredsfinalen sidste år, og der mødte vi det samme hold, hvor vi så tabte. Så det var rigtig fedt at få revanche i år. Jeg har hørt jer snakke mange gange i de kampe, jeg har set jer, at I kæmpede for at komme i finalen. For netop på revanchen. Er det noget, der er rigtigt? Ja, det er helt rigtigt. Kampen i dag, den var hård. Mm. Hvorfor vandt I? Vi vandt, fordi jeg synes helt klart, at vi fortjente det. Vi var bedre som hold. Jeg synes egentlig kun, de spiller på deres individualister, og som slår mange langbolde, som vi havde problemer med i starten, men fik godt kontrol over til sidst. I har også mange tilskuere med i dag. Ja. Betyder det noget for jer på skolen, nu I er blevet kredsvinder? Ja, det betyder helt klart noget. Sidste år der slog vi skolerekorden, og det gør vi så igen i år, så det er rigtig fedt. Så kan I også her til foråret slå skolerekorden en gang til ved at vinde en kvartfinal. Er det noget, du har lyst til? Ja, det er helt klart noget. Vi går efter at gå hele vejen, og så tage den til sidst. Så det kan du håbe på, det vil jeg så sige, at jeg vil held og lykke med. Tak skal du have. Og sige tillykke med sejren i dag. Tak skal du have. Det er godt. Tak for det. Tak skal du have.